Her er en videobesvarelse af arbejdsspørgsmålene om bestemte integraler. I opgave 1, der skal vi finde ud af, hvad er forskellen på dette integrale og dette integrale. Og kort sagt kan man sige, at det første integrale her, det er et eksempel på et ubestemt integrale, det vil sige, det er en stamfunktion. Så det her, det er altså en funktion, en stamfunktion til x i anden. Det andet integrale, det er et bestemt integrale, og det kan evalueres til et tal. Lad os prøve at se på det. Første ubestemte integrale af x i anden dx, det er altså en stamfunktion til x i anden, og det er x i tredje. Vi husker, at en stamfunktion til en funktion, det er en funktion, som når man differentierer den, så giver den x i anden. Så kommer vi til det bestemte integrale af x i anden fra 0 til 3. Og der får vi også brug for en stamfunktion til x i anden, og det er så x i tredje. Skriver vi i differensparentesen her. Og vi skriver også integrationsgrænserne på, altså nedre grænse 0 og øvre grænse 3. Og så er det, at jeg indsætter først den øvre grænse her på x's plads, og bagefter den nedre grænse på x's plads. Så en tredjedel gange 3 i tredje minus en tredjedel gange 0 i tredje. 0 i tredje er 0, og 3 i tredje er 27, og en tredjedel af 27, det er 9. Så vi har altså, at det bestemte integrale af x i anden fra 0 til 3, det har værdien 9. Og det ubestemte integrale, det er en stamfunktion til x i anden, så det ubestemte integrale er en funktion, og det bestemte integrale er et tal, i det her tilfælde 9. I opgave 2 skal vi beregne arealet af det røde område her, som ligger under grafen for f af x lige med 12 minus 3x i anden, over x-aksen og mellem de lodrette linjer gennem minus 1 og 1. Og arealet af sådan en punktmængde, det kan man beregne ved hjælp af det bestemte integrale. Og funktionen, det er den, der svarer til grafen, der begrænser punktmængden opad, det vil sige, det er 12 minus 3x i anden dx, og integrationsgrænserne er minus 1 og 1, fordi at vi skulle se på punktmængden, der ligger imellem minus 1 og 1. Så minus 1 er den nedre grænse, og 1 er den øvre grænse. Lad os prøve at regne det ud. Så vi skal altså have en stamfunktion til 12 minus 3x i anden. En stamfunktion til 12, det er 12x. Og en stamfunktion til 3x i anden, det er x i tredje. Så har jeg en stamfunktion. Og så skal jeg lige huske mine integrationsgrænser. Minus 1 og 1. Og så indsætter jeg først den øvre grænse, altså jeg sætter x lige med 1, ind i stamfunktionen. Så står der 12 gange 1, minus 1 i tredje. Og så minus, nu skal jeg så indsætte den nedre grænse, x lige med minus 1. Og det husker, så er det vigtigt at huske at sætte en parentes. Så det er 12 gange med minus 1, minus, minus 1 i tredje. Man skal holde styr på alle de her parenteser, så der ikke går kuk i fortegnene. Vi regner lige ud. 12 gange 1, det er 12, minus 1 i tredje. 1 i tredje, det er 1, så 12 minus 1, det er 11. Minus, jeg regner lige parentesen ud. 12 gange minus 1, det er minus 12. Og minus 1 i tredje, det er minus 1. Og så står der jo så et minus her også, så det er minus minus 1, det er plus 1. Og så kan vi jo se, at der står 11 minus minus 11, altså minus 12 plus 1, det er jo minus 11.
Så alt i alt står der altså 11 plus 11, og det er jo 22. Så værdien af det her bestemte integrale, det er 22. Og det betyder også, at arealet af den røde punktmængde her, den er 22. I opgave 3, der skal vi forklare, hvad det her betyder. Det er faktisk definitionen på, hvad det bestemte integrale er. Så det bestemte integrale af f af x fra a til b, det skal være en stamfunktionsværdi i den øvre grænse b minus stamfunktionsværdi i den øvre grænse a. Og stor f er altså en stamfunktion til integranten lille f. Lad os tage et eksempel. Hvis vi har integralet fra, skal vi sige fra 1 til 2 af funktionen 2x dx. Ja, så skal vi altså finde en stamfunktion til 2x, det er x i anden. Og nu kan vi jo lige forklare, vi kan lige tage lidt forskud på spørgsmål 4 også, fordi der har vi den her notation med en differens parentes, og det er den, jeg har skrevet ind her, fordi man skriver stamfunktionen inde i den her differens parentes. Det er simpelthen en kortere måde at skrive det her på. Og det er en måde, hvor stamfunktionen fremgår. Fordi ofte skal man jo først finde stamfunktionen, og så bagefter indsætte øvre og nedre grænse i stamfunktionen. Så det her, det betyder altså, nu sætter jeg 2 ind på x's plads. Så i stedet for x i anden, bliver det altså 2 i anden minus. Og så skal jeg sætte den nedre grænse 1 ind på x's plads. Så det er 1 i anden. Og det giver så 2 i anden minus 1 i anden, det er 4 minus 1, det giver 3. Så det var en forklaring til, hvad de her symboler betyder. Så skal vi beregne et helt konkret bestemt integral og også fortolke det grafisk. Så vi starter lige med at beregne integralet af 2x plus 1 dx fra 1 til 3. Så vi skal have en stamfunktion til 2x, det er x i anden. Og en stamfunktion til 1, det er x. Og så skal vi lige huske integrationsgrænserne. 1. Og 3. Og jeg fortsætter hernede. Nu indsætter jeg den øvre grænse 3 på x's plads, og bagefter den nedre grænse 1 på x's plads. Så der står altså 3 i anden plus 3 minus, husk igen parentesen, 1 i anden plus 1. 3 i anden, det er 9, og 1 i anden plus 1, det er 2, så alt i alt så giver det altså 9 plus 3, det er 12, minus 2, det er 10. Og den grafiske fortolkning, lad os se på den, så tegner jeg grafen for integranten her, 2x plus 1, cirka sådan her ud. 2x plus 1. Og så markerer jeg den nedre og den øvre grænse. Og det var jo 1 og 3. Og så er arealet af den punktmængde, der ligger mellem 1 og 3. Og under grafen for integranten og over x-aksen, det vil sige, det er det, jeg har skraveret her med grønt. Arealet af den punktmængde, den er simpelthen lige med 10. Så den her punktmængde har arealet 10. I opgave 6 skal vi finde
skal vi angive, hvilke regneregler, der gælder for bestemte integraler. Og kort sagt kan man sige, at det er de samme eller de tilsvarende regneregler, som der gælder for stamfunktioner, plus en ekstra indskudssætning. Lad os lige tage dem, der svarer til de tilsvarende regneregler i ubestemte integraler. Hvis man nemlig har et ubestemt integrale af en sum af funktioner, altså f af x plus g af x fra a til b, ja, så kan vi splitte det op i to integraler og sige, at jamen, det er det bestemte integrale fra a til b af f af x dx plus det bestemte integrale fra a til b af g af x dx. Så når vi har en sum af funktioner, som vi skal integrere, finde det bestemte integrale af, ja, så kan vi splitte det op i to bestemte integraler, og så bare lægge dem sammen. Og det svarer fuldstændig til de tilsvarende regler for stamfunktioner, altså ubestemte integraler. Og den her regneregel, den gælder også, hvis der i stedet for plus står minus. Så er der også en regneregel for, hvis vi har en funktion f af x, der er ganget med en konstant k, så vi har altså en konstant faktor k, ja, så siger regnereglen, at vi må sætte den her konstante faktor uden for integraltegnet og integrere f af x og bagefter gange integralet med k. Så de her regneregler er fuldstændig tilsvarende regnereglerne for de ubestemte integraler. Så er der også en regneregel, som vi kalder for indskudssætningen. Og indskudssætningen, den siger, at vi må skyde et punkt ind imellem grænserne, integrationsgrænserne a og b. Så hvis vi har det bestemte integrale af f af x fra a til b, ja, så må vi splitte det op i to integraler, hvor vi integrerer først fra a til c, og bagefter integrere fra c til b. Så det er indskudssætningen. Og lad os lige se på, hvordan det ser ud grafisk, for så er den lidt mere intuitiv at forstå. Så jeg har grafen for funktionen f her. Og så har jeg integrationsgrænserne a b her. Og så ved jeg jo, at arealet under grafen for f og over x-aksen og så mellem a og b, det svarer jo til det her ubestemte integral. Og hvad sker der så, hvis jeg skyder et punkt c ind imellem a og b? Det kunne fx være, at c ligger her. Ja, så har vi en punktmængde her, som ligger mellem a og c, og vi har en anden punktmængde, som ligger her mellem c og b, som jeg skriver med blåt, og arealet af den blå punktmængde, som altså ligger mellem c og b, det svarer jo til det her bestemte integrale fra c til b af f af x, og arealet af den grønne punktmængde mellem a og c svarer jo til arealet af, eller svarer til værdien af det bestemte integrale fra a til c. Men lægger man de her to punktmængder sammen, så får man jo en punktmængde, hvis areal svarer til det bestemte integrale fra a til b af f af x. Så intuitivt må det være rigtigt, at indskudssætningen gælder for de to. Arealet af de to punktmængder lagt sammen, får man jo arealet af den samlede punktmængde. I opgave 7 skulle vi bruge en spejer til at beregne et bestemt integrale her. Og det kunne man gøre på den her måde. Man kan definere integranten f af x som x i anden gange med e opløftet i minus en halv gang x. Der skal man så lige være forsigtig med e. Der må man huske ikke at skrive e fra tastaturet, men bruge skabelon e'et her. Det er jo Eulers tal.
Og når jeg har defineret min funktion, så er det let at beregne det bestemte integrale, så bruger jeg nemlig det bestemte integrale skabelonen her. Og så kan jeg bare skrive fra integralet fra 1 til 4 af funktionen f af x. Her i stedet for f af x kunne jeg jo også have skrevet det her udtryk ind. Og så får jeg, at værdien af integralet er 4,94 osv. Så sådan gør man det i Inspire. Der var endnu et spørgsmål i opgave 7. Skulle nemlig også tegne grafen for funktionen, altså integranten her, og fortolke integralet grafisk. Jeg har tegnet grafen for funktionen her, og så har jeg også fået markeret arealet, eller jeg har fået markeret den punktmængde, der ligger under grafen for f og over x-aksen og mellem x lige med 1 og x lige med 4. Og den måde, man gør det i Inspire, er, at man lige sørger for at stå i grafvinduet, og så går man ind i undersøg grafer og integral. Så kommer der nogle stiplede linjer frem herover i grafvinduet, og der står nedre grænse, skal man angive. Så kan man godt klikke i grafen og angive den nedre grænse, men det bliver lidt unøjagtigt, kan man risikere. Man kan også bare skrive den nedre grænse, så man kan bare taste 1 fra tastaturet og trykke Enter. Og når man så skal angive den øvre grænse, så kan man gøre det på samme måde, taste 4 og trykke Enter. Så har vi fortolket integralet her, fordi det svarer til arealet af den punktmængde. Spørgsmål 8. Det sidste spørgsmål, det handler om arealfunktionen. Vi skal illustrere arealfunktionen ud fra grafen for f af x lige med x i anden. Og vi skal tegne arealfunktionen med udgangspunkt i 1. Så jeg laver lige en grafskitse her. Og grafen for x i anden, den er cirka sådan her. Og det var f af x. Ja. Så skulle vi tage udgangspunkt i 1, det vil sige, det er 1 her på x-aksen. Og arealfunktionen for f af x med udgangspunkt i 1, ja, den kan jeg illustrere her, hvis jeg nu har mit x her. Så svarer det sådan set arealfunktionens værdi i x svarer til arealet af det blot skraverede område her. Og hvis vi skulle tage et helt konkret eksempel, så kunne vi for eksempel se arealfunktionsværdi i 2. Så jeg markerer lige 2 her. Så arealfunktionsværdi i 2, det er arealet af den punktmængde, som ligger under grafen for f, over x-aksen og mellem 1 og 2. Så det grønsgraverede, den grønsgraverede punktmængde har altså arealet af 2. Så arealfunktionen er hele tiden arealet af punktmængden under grafen over x-aksen og så imellem x lige med 1 og x